Jamen, når du har brugt et produkt i 15-20 år og kender det så godt, så er det altid svært at skifte. Det var den første ting i det, vil jeg sige. Og vi vidste, hvad vi havde. Hvad får du? Det vidste vi ikke. Typisk kraftige luftgener, altså lugt. Og så var det ret giftigt at arbejde med, så vi skulle have til med meget beskyttelsesudstyr på, når vi hældte ny væske på karrene eller så videre, så det var giftigt. Og i og med, at vores malerafdeling er en meget vigtig del af vores proces her, så var det virkelig en overvejelse, at vi skulle tænke meget kraftigt over. Min navn er Søren Rasmussen. Jeg er produktionschef her på HAT, eller Human Active Technologies i Rudkøbing. Vi laver hurtigjusterbare konturmøbler, typisk til det amerikanske marked. I forskellige stålcykler fra 2, 4, 6, 8 mm cykler. Det kommer ind på en måde, at de rengør vores produkter på vores maleranlæg. Man skal være vasket med deres produkt før pulvermaling, for at gøre det rent til pulveret. Lars kom jo ind ad bagdøren via vores leverandør af vores maleranlæg og tilbød sig til at hjælpe os. Og det gjorde han temmelig nogle gange, vil jeg sige, inden vi sagde ja til det her. De kom med beregninger på, at vi kunne lave besparelser på vores energi og på varigheden af, hvordan det kunne holde. Og selvfølgelig den store ting, den gevinst, at vi ikke have det miljøproblem mere. De hentede nogle af vores produkter og tog med hjem på deres værksted, og så afprøvede de affedte de her ting med det, deres sæbe. Og så kom ned og viste os, at det egentlig kunne. Så det var grunden til, at vi egentlig valgte at skifte til DST. Og der er jo 3 store fordele. Der er miljø, så der er vores besparelser på daglig drift, og så selvfølgelig, at vi har en længere levetid på produktet.